Ja, så er vi klar til den nye badeværelse. Ikke badeværelse, brygge, er det jo. Og ja, der er lidt mange ting, der skal laves her nu. Herover er det meningen, der skal stå en vaskesøjle, der er monteret strøm heroppe, eller det vil sige, det er der jo endnu. Jeg er i gang med et større spartelprojekt, kan I måske se. Og herover bagved, der gemmer vi fjernvarmeuniten, hvis jeg lige kan sparke tæppet ned her. Det kan jeg altså ikke. Lidt strømstik, som sidder deroppe, det er ikke lige helt lavet færdigt. Ting og sager her, der har været frisk kanaler ind her i væggene. Og spændende omkring vores afløb her. Og herover har det gamle stået her før i tiden. Og det er jo så den søjle her, som skal over og stå i hjørnet her, som jeg viste lige før. Og det gamle strømstik, det sidder her bagved. Det skal så elimineres. Det er også noget gammelt skrammel. Det skal fjernes. Og så skal der graves en kanal ud. Det rør der, det stykkerør, det skal skiftes hernede til dem der. Så skal der laves et hernede i afløbet. Det skal faktisk skiftes. Det er ikke så godt, men det er nødvendigt. Så skal der bruges en kanal, graves en kanal herover til hjørnet, og helt derinde i hjørnet, hvor det lange vandrør står. Der skal der stikke et tilsvarende rør op, så det bliver klart. Den sidste ting, to ting faktisk lige en lille ting her omkring de der to lemme her, det er renselemmen til vores brændeovn. Det der, det er renselemmen til oliefyret, som har stået her i gamle dage. En sidste ting, der måske lige være at kigge på, ja, det er snevejret, men det er så en ting. En anden ting, det er vores isolering heroppe i udluftningskanalen. Det er ikke fantastisk godt. Der er 10 cm eller 100 mm mellem ydervæg og gasbetonvæg. Det er ikke optimalt. Så det bedste af det hele, det er, at selve loftet, det jo faktisk er lavet. Næsten der mangler lige at blive malet en loftlem, men der er jo spots og ting, så er loftet, og så heroppe, der vil der blive monteret en røgalarm for at dække for det hul, der er der. Det var sådan set det. Udgik til køkkenet, til den dør, der skal flyttes. Og det var alt for i dag. Tak.